spises med en hånd på vej til arbejde. Den hedder breakfastbollen og fås hos Q8. Vidste du, at hos Aldi finder du altid fisk og skaldyr, der lever op til vores... Den ene er vejen til højre, og så til venstre, og så er det der. Okay, tak. Hej, Lars. Hej, Mathilde. Kom ind. Du kan bare hænge din jakke lige her på stolen, og så tage plads herovre. Lige lavet en kop kakao til dig her. Tak. Mathilde, ikke? Jo. Mathilde, du skal slet ikke undre dig over, at jeg lige sidder her og skriver nogle ting ned, fordi jeg bliver nødt til at have noget information om dig, før vi begynder. Så hvad laver du i fritiden? Hvor gammel er du? Jeg er 14, og jeg er gymnastikpige. Ja? Er det noget, du bruger en masse tid på? Jeg er der cirka 4 gange om ugen. Ja? Mathilde, alt den information, du har givet mig, det er godt af det hele, men der er en grund til, at du er her. Der er jo sket en episode. Jeg blev overgrebet i går aftes her i byen. Ja? Altså... Man sidder selvfølgelig med en følelse, som ikke er genkendelig hos andre, men Mathilde, det vigtigste, det er at snakke om det. Jo. Kan du fortælle mig, hvordan han så ud?